Nå, Bjarne, nu står vi her igen, og nu er vi gået og sovet på den nogle dage. Og hvad er det, vi har fundet ud af? Det, vi har fundet ud af, det er jo, at der er, som sagt, flere muligheder. Men den mulighed, som vi synes er mest oplagt, det er, at man laver parkeringsplads i fortsættelse af den parkeringsplads, der allerede er her, ja, længere over, og lægger en kommende forretning op, hvor den næste villa er placeret. Okay, ja. Det er jo selvfølgelig privat areal og så videre, ja, men det er det jo også de andre steder, hvor der, ja, eventuelt er mulighed. Ja. Så den skal altså skulle ligge derovre? Ja, der vil den jo ligge fint. Ja. Og så vil der være parkering der, så kunne man bevare den gamle bager. Ja. Og dermed også mountainbike tours, som jo er et aktivt sted her, ja, i bycenteret. Ja. Jamen, jeg blev meget overrasket over, for eksempel i går, da vi var der, at der var mere end 100... Jamen, der kommer jo mellem 500 og 1000 mennesker om ugen i det center der, ja, og kører vejene flade i skoven. Og det skyldes, ja, jo også, at der her i Hareskov er, jeg tror, det er 83 km mountainbike-rute. Ja. Så der er virkelig noget at køre på. Ja, så der er en station også. Det er klart. Og, men jeg blev også overrasket over, at Københavns Mountainbike Klub, som vist er den største, ja, de har base her. Ja. Og det er jo fordi muligheden for at køre i skoven er så god, ja, som den er her. Så det giver virkelig underlag for noget. Og, helt sikkert. Og så har han, der har det, han har også snakket om, at i sammenhæng med ejendommen, kunne man bygge noget café. Ja, og det er klart, der kunne man forestille sig mange ting, men noget, der ville være oplagt, det ville jo være noget, man kan sige, en model, ligesom vi kender fra Værløse Bio, med et glas tilbygning, ja, ud over på en eller anden, ja, måde. Ikke? Ja, og så er der... På den ene side, der er der café og mountainbikecenter, hvor der er masser af liv. På den anden side, der er der så en supermarked. Ja. Der er plads til 650 kvadratmeter. Ja. Og midt imellem er der parkeringsplads. Ja. Og så er der jo noget, en lille hemmelighed, bag ved spejderhuset. Ja, pladsen dernede. Ja. Om man så kalder den Skoletorvet eller Skandrups Plads. Eller nej, men du sagde før, at den skulle hedde Bjarnes Torv. Nej, det mener jeg ikke. Men der kunne man sagtens lave noget, som i forbindelse med det her kunne fungere fint. Det kunne man sagtens. Så et samlingssted og, ja, loppemarked. Og det kunne fint fungere i forhold til miniklubben, og er det godt vejr, kan man jo også sidde der bare og høre, ja, med de folk, der kommer forbi. Og ja. Det er jo noget, som man ikke har mere her i byen, et, ja, samlingssted. Jamen, det bliver så det byens samlingssted. Det kunne det da måske, ja, gå hen og blive. Og så med café og indkøb. Og ja, medborgerhuset og skolen lige ved siden af. Ja, og ret langt til idrætshallen og så videre. Det, ja, det fungerer fint. Ja, og på vej fra toget en varm, ja, sommerdag, ja, sætter sig derned og få en is. Ja, ja. Ej. Og det fungerer jo allerede. Der er jo af til grupperinger af unge, der indtager den, når de skal have et sted at være sammen. Men skal vi ikke gå ned og se på pladsen, jo, så? Men Bjarne, det er så her, der egentlig naturligt kunne være et supermarked. Ja. Det ville så være placeret bag raftehegnet der, ja, på den grund, og med en udmærket tilkørsel op til Skandrups Allé. Ja. Det kræver selvfølgelig, at man laver noget i forbindelse med skolen, fordi der går jo selvfølgelig nogle børn her, ja, gang imellem. Ja. Og det er noget med en ny sti, og det kunne være nede ved medborgerhuset eller dernede omkring. Ja, ja, klart nok. For hvis man ser her, at hvis der så lå et supermarked, og de havde et lille grøntår udenfor, og så var der samtidig ud til en dejlig plads her. En, ja, stor, lys plads. Ja. Det kunne være interessant. En stor, lækker plads her, ikke? Jo. Det kunne være interessant. Og så, hvad hedder det, så har man så, der hvor spejderhuset, der kan man så lave en forbindelse, så man kan se fra parkeringspladsen, ja, ned på en skøn plads. Om man vil have en trappe, eller en rampe, eller en skråstillet trappe, eller, ja, eller, ja, andet, ja, det, eller måske eventuelt nedlægge muren. Det er, ja, jo op til, hvordan det projekt bliver udformet. Jo, fordi så bliver der et stort rum, og så, ja, hernede er der fred. Ja. Og der kan man så en sommermorgen fra toget gå ned og få sig en is, ja, eller købe lidt op i caféen. Og, ja, forældrene, der henter børn i skolen, kan måske sidde hernede og snakke. Og ja, ja. Og man kan heller ikke forhindre pensionister, for eksempel, der nede og købe ind i at sidde og snakke med, ja, sammen. Vi kan lige gå ind og se på, hvordan de kan få varer. Ja. Men Bjarne, så er så adgangen fra Skandrups Allé til Bjarnes Plads. og det er jo meget sjovt, fordi den er jo så bred. Den bliver vel 5 meter? Ja. Hvis man udvider den, og det er der plads der, så kan der køre en stor lastbil ned. Det kan der sagtens. Uden de generer. Men det kan det lade sig gøre. Ja, og uden de generer Gamle Harsborgvej. Ja, og
det er jo ikke hver dag, den skal derned, men selvom den skal det, så må man selvfølgelig sikre, at der ikke kommer konflikt med skolebørnene, enten ved en markeret sti eller en ny sti et andet sted. Ja, ja, simpelthen. Og det, der er jo heldigt her, det er jo, at Skandrups Allé lige netop på det her sted er meget, meget bred. Ja. Den er flere meter bredere end... end resten af Skandrups Allé. Ja, og meget bredere end Gammel Harskovvej. Ja, ja. Så derfor er der også her, der er en mulighed for ja. At kunne svinge rundt med en lastbil. Så kan lastbilen køre ned, og så kan den bakke ned. Ja. Ja. Plus, at man kan få en flot nedgang til den her plads. Ja, det er klart. Og når folk skal købe ind, så kan de gå den vej hen. Ja, ja, det vil være en genvej til bagsiden. Ja, ja. Det kunne da lyde som om, det var lidt af en god drøm. Det kan i hvert fald lade sig gøre her. Ja.